I den her video der skal vi bare lige se, hvordan man får startet Access 2003. Det kan enten ligge lokalt på jeres egen maskiner, eller det kan ligge på Citrix. Så hvis man vil bruge det via Citrix, så går man selvfølgelig først til UNV Citrix RHS.dk, og man logger på, ganske som man plejer. Så skal man gå ned i den mappe, der hedder Office 2003 Dansk, og her ligger så Access, som man kan starte og køre. Og det er Access 2003. Hvis I har Access 2007 på jeres egen maskine, så kan I bruge det, men jeg vil anbefale, at man bruger Access 2003. Det materiale, jeg har lavet, er til 2003, og selvom det virker nogenlunde ens, så er der ret stor forskel på, hvordan brugergrænsefladen ser ud. Men Access 2003 via Citrix starter man ved at klikke her.